Ja, vi snakker med Slagelses Susanne Møller Andersen, assistent. Hvad vil du sige til den kamp, der lige er blevet spillet her mod Cliff Ryan? Jamen, jeg kan jo fortælle omkring kampen, at jeg synes faktisk, at vi har et fantastisk forsvar. Vi er bedre og bedre i vores forsvar, så synes jeg, at keeperne gør og tager deres opgave og de ting, som er aftalt der. Og så vil jeg sige, at vores kontrafase bliver bedre og bedre. Jeg synes, vi har faktisk rimelig styr, hvor vi kommer foran 5-0. Så laver vi vejen, vi laver noget taktisk, vi går frem, og det får vi ikke løst 100%. Og vi spiller rigtig godt i små 45 minutter af kamp, og så får vi lige en downperiode. Det bliver ikke unaturligt for et hold, der ligger i bunden, men vi spiller faktisk rigtig, rigtig godt. Det går godt op, så i bund og grund, så er vi på vej den rigtige vej. Det er ikke så samme. Yep. Og som sagt, du siger, at der er en hel masse positive ting her. Hvad kan vi tage med videre til FIF? Vores forsvar og vores kontrafase. Vi dækker rigtig, rigtig godt op, og så har vi en fantastisk kontrafase. Vi kommer afsted alle sammen, det er lige meget hvem der er på banen, så løber vi op ad den. Så det synes jeg faktisk, vi vinder faktisk en undertal ved at løbe kontra. Så det er i hvert fald noget, det vi skal tage med. Og så vores meget markante forsvar, som bare er nede og kamp for kamp. Så vil jeg sige mange tak.